connected. Channel switched. User joined your channel. Hallo Tim. Ja, god aften Henrik. Hvad hedder det, skulle søndagen ikke aflyses? Jo, men det bliver den nok også. Ja, for det irriterer mig lidt, fordi jeg fløj på D-serveren, og jeg fik også bare det der ved med de 1500 meter. Ja. Jeg fik en 11. 12. plads. Det var lidt irriterende. Ja. Jeg fik en første plads, det er også lidt irriterende. Nej, det er mere irriterende. Ja, men jeg tror, det kommer. Adam har skrevet, at den bliver annulleret, så jeg går ud fra, at han kontakter ham, der står for hvad hedder det, Condor Club. Og så, men det er godt gå nogle dage, men den skal nok blive annulleret. Okay. Men den i dag, den kunne da godt gå hen og blive sådan lidt af en racertur, men ikke så meget. Nej. Jeg ved ikke, om du har set på den. Jo, jeg har lige kigget kort på den. Det vender jo ikke sådan helt rigtigt, det hele. Nej, men jeg tror nok, jeg har holdt mig først. Det er vist, at det er mest. Ja. Og så bare lige et tanke, der hvor man kan lave spring. Ja. Så op lige før i sidste 15 meter før vendepunktet. Der kan vi komme i næsten 33 minutter. Så det bare tak med held. Ja, og så følger dem også lidt dumme. Ja. Ja. Det var sådan set også en plan. Ja. En ting er så kort at blæse. Ja, det er rigtigt. Det er også vældig det der med, at vi kunne vente det tjekke. Ja. Det synes jeg da, at vi skal benytte os af, hvis vi har mulighed for det næste fredag. Altså, jeg har været mange gange inde på det der forum, vi har. Jeg blev inviteret det et år siden, fordi jeg fløj meget let på morgenen. Ja. Jeg synes bare ikke, at jeg kunne bruge det. Goddag, Ole. Godt. Det kan være, at jeg ikke har løbet på en. Ja. Jamen, det var også mest af høflighed, jeg delte det, fordi at han havde spurgt, om jeg ville dele det. Jamen, det er helt fint. Hvad er det? Jeg har ikke brugt mig i dit daglige. Jeg synes, at det er meget sigt, at de har været til at forberede sig på de faktiske løb. Ja. Jeg tror, det er ikke helt, at de er nødvendigvis af forberedelsen. Nej, det tror jeg heller ikke. Jeg har prøvet det en enkelt gang, i hvert fald uden succes og flyve i forvejen. Ja. Det gider jeg sgu ikke mere. User joined your channel.
God aften. God aften, Bent. God aften, Bent. Så er de på. Nu må vi hellere skynde os, for de sidste gang i løbet af 3 minutter, der var det B'eren, I plejer at gå på. Ja. Der var den fyldt på under få, altså på få minutter. Det lader til, at vi kan komme ind 3.000 meter. Måske endda godt og vel. Ja. Tim, hvad er din erfaring? Fordi jeg har ikke fløjet ret meget af SV22, men jeg synes indimellem, at jeg har indtryk af, at den i bjergflyvningen kan stige en lille smule bedre end den anden Nimbus. Det ved jeg ikke, fordi jeg tager sgu en jantar. Okay. For der er jo handicap på det her. Ja. User joined your channel. God aften. God aften. God aften. Ja, det er alligevel, hvad er det, en 10-11%? Ja, det er 10%. Ja. Og ved 190, der den, synker den faktisk kun 5% mere end 22 end Nimbus. Ja. I har godt nok gjort det meget med succes, vil jeg sige. Ja, men det kan også blive en udfordring. Ja. Der hvor jernsanderen har det hårdt, det er når det er modvind. Og det her, det er jo primært grønflyvning i dag. Flyvende, ikke? Hvad siger du, Claus? Ja, god aften. Ja, god aften, Claus. God aften. God aften. Der er handicap på flyene, ikke? Jo. God aften. God aften. God aften, ikke? God aften. Det vil sige, når man skal ligge og cruise, så skal man ligge på sådan 180-190 eller sådan noget. Ja, så går den godt. Ja.
Jeg tror, noget af den største udfordring i aften, det er at ikke at komme for lavt op til bjergene. Ja, det er helt sikkert. Og det der, hvor forskellen mellem en 22 år og så Jansson, den godt kan komme i spil, fordi hvis de kan glide det op nogenlunde forsvarsfrit på, at de kan komme ind på kanterne, hvor vi skal til at flyve termitflyvninger undervejs, det kan virkelig betyde noget. Ja. Nå, men jeg kom igennem ved at køre på flodengen, flodkanterne, ligesom, hvad hedder han? Ja, DGT. Ligesom, hvad franskmanden også gjorde. Ja, ej, det var flot, Claus. Tillykke med det. Ja, det var godt. Og du vandt jo, så det er tillykke med det. Ah, det var ret beset Morten Bennick, der vandt. Okay. Nå, ja. Det er bare ikke så tit, han uploader hans filer. Ja, okay. Nå, så skulle jeg lige have min GPS startet, så røg jeg ud. Så var der åbenbart nogen, der kom ind i stedet for. Ah, det var da irriterende. Er der 11 minutter endnu, du kan jo prøve det. Ja, men jeg hopper ind på A-serveren. Okay. Jeg skyndte mig ellers, når der er nogen, der har ligget der og ventet på det. Ja, men den var også fyldt op efter 1 eller 2 minutter, hvis nok. Tim, hvem var det, der var på Teamspeak her i
tidligere? Det var Ben Fest fra Tyskland. Okay, er han med til at udvikle noget af det der software? Ja, fly og flyvepladser. Okay.
I guess you right click on the map in the menu. When you just have joined, right click and choose the map. You're welcome, Kath. Lidt kedeligt at holde hernede på startfeltet bare indtil at stopjorden den lukker. Ja, det er jo det. Find, er der slet ikke en parameter mere, der er galt? Der er sgu nok mange parameter, der er galt, men hvad tænker du på? Jamen, jeg tænker, nu giver det galt. Nu gik det galt den sidste gang med det der, de der forbandede vendepunkter, som jeg kunne se, var i hvert fald fuldstændig ens. Og så den, altså her er der jo startet, lige snart vi kommer ind, så starter flyene med at slæbe os op jo. Det skal det da vel også, ikke? Jo, men hvis du bare holder og venter på at blive trukket op, når tiden udløber. Men det er fordi, der holder så mange foran mig. Nå, okay, så kan jeg bedre forstå det. Så, nu holder der en slæbfly foran mig. Med 7 sekunder til at vende. Ja, sådan lige lidt til min egen undskyldning sidste gang. Så har jeg jo brugt den, som jeg har fået fra Condor Club. Den kan jeg se, jeg har downloadet kl. 18.34. 18.39. Men det var så den forkerte. Hvad var det for en server? Det var A-serveren. Nå okay, fordi jeg var fløj alene på D-serveren. Og den var også inficeret. Jamen, nu kan jeg ikke huske, hvad for nogle server jeg har. Nej, det kunne godt være A og D, men jamen, det er træls, de laver det om så sent. Nej, jeg har A og C. Okay. Ja, det mente jeg også nok. Nå, så har der været problemer på flere server, så der er heller ikke andet end bare at aflyse skidtet. Jeg kan bare huske, da jeg prøvede at opleve, der blev jeg simpelthen så galt. Jeg fandt ingen skide tjek på de her lorteserver der. Ej, det er også irriterende, men altså, det er jo svært, når det ikke kører centralt, ikke også? Jo, helt. Og de laver om på opgaven i sidste sekund nærmest.
Jamen, det er heller ikke i orden. Jeg tror, til næste år, så tror jeg, vi skal have sat FCP-delen op. Ja. Så er der ikke nogen undskyldning i hvert fald. Men altså, udover det, så skal vi så også lære af det, at vi ikke skal begynde at lave om i opgaverne lige før tid. Ja. Jamen, vi må lige tage en evaluering, når nu 2017 her udgaven er overstået. Det er på godt lessons learned, hedder det. Ja. Hvorfor blev lavet om på opgaven i sidste øjeblik? Det var fordi, at 5V han havde fundet ud af, at på grund af skybasehøjden, så passer det ikke særlig smart at kunne komme ind til tredje vendepunkt. Okay. Nå, så vil man så lave vendepunktsdiameteren om. Så har man lavet areal fra 1000 til 1500 meter. Ja. Ja, det er jo så lille en ændring, så. Jeg tror faktisk, jeg vendte tredje vendepunkt, hvor jeg faktisk kunne have nået ind til pinden også. Så. Jamen, du fløj jo suverænt til. Ja, det er også derfor, det er ærgerligt, den er aflyst. Altså, det der på vej til mod finish, hvor du stikker nordpå, jeg overvejede at gøre det samme. Jeg turde fandme ikke, men det skulle jeg da bare have gjort. Det kan jeg se på din højde i hvert fald. Ja. Der fulgte du din intuition, og det var nok meget klogt. Ja, nogle gange er det. Ja, jeg blev bare meget sur og sidde for. Træk luft frem, så fløj ned for at lande, og så crashede jeg alligevel. Ja, det så jeg godt. Men jeg mener, når vi flyver sådan nogle konkurrencer her, så bliver vi nødt til at have, hvor der er noget ridge på, hvis der sådan skal flyve bjerge. Ja, det var jo nærmest en termiktur i bjergene, det der. Thank you.
Jeg kiggede lidt på turen i går, Tim. Jeg er udelukkende på det sidste bjerg oppe ved vendepunktet. Okay. De andre, de lå og fløj til mig, hvor jeg kørte ind og tog kanten derinde i stedet for. Det var det eneste, jeg vandt på. Det var lige det. Hele turen var faktisk identisk ind til det bjerg, og det gjorde, at jeg kom en lille smule foran de andre. Ja. Det er imponerende, der skal så lidt til. Ja, det er det. Ja, det er samme vis antal sekunder at dreje rundt, jo. Og det er jo det, man mister. Jamen, jeg lå sådan set ind også og drejede rundt hen på kanten af bjerget. Men forskellen, det var bare, at det gav 6 meter derhen, hvor det gav 4 meter hen i den anden. Ja. Okay. Det var nok lavt, at vi skal starte ud i dag. Ja, det er det. Yeah, Kat, I hope so. Which server are you on?
Ah, okay. Just looking. Ja. So on Monday we have a Euro battle. You're welcome to join if you can. Oh really? I got a nice border collie. He could need some grooming. Grooming, sorry. Yeah, he's a clever one. Thank you.
Thank you.
Hvordan går det, Tim? Jeg synes, du var lidt bagefter mig på, lige bagefter mig på et tidspunkt. Jeg ligger på 161 km. Okay, så ligger du 8 km bag mig. Ja. Jeg får noget termik indtil videre. Ja. Synes jeg, det er bekymrende at lave. Det ligger ned 1200 meter. Ja, men hvis du kan få skrænderen til at bære, så er det jo godt nok. Det koster jo helvede til hver gang, man stopper op i en turné. Hvor langt er du ude, Finn? 155. Ja. Har du kørt fuldstændig ud af tank, Finn? Jeg tror, jeg har taget 2 omgange. Hold da op, det er flot. Den ligger også i 1200 meter. Hvad flyver du i? I Hansa. Okay. Det er sgu blot fedt. Jeg er færdig med det der med at prøve af med at flyve i en SV22. Det har jeg prøvet, det gik ikke godt. Men vil jeg prøve at være SV22 for første gang i konkurrence nu? Fordi jeg er blevet snydt af en så mange gange, så tænkte nu prøver nu jeg skulle prøve, om jeg kan være lidt heldig for en gangs skyld. Hvorfor ikke være optimist? Jamen, det er rigtigt. Ja, følger min exitsår, så ligger jeg med 168 i snit indtil videre. Ja, det er flot. Det ved jeg ikke. Jeg har ikke, ikke nogen fornemmelse som sædvanlig. Men alt, altså, det jeg godt kan lide, det er, at rysten dem kan sig selv nogen, så nogenlunde regne med. Ja. Her ved 151 km mærket, her forsøger jeg at gå over. Kan du hen på den, på den østlige kant? Ja, ja. Jeg tror faktisk egentlig, at jeg prøver at køre hele vejen udenom. Ja. Jeg er ikke sikker på, at det er en god idé. Jeg er altså ret overbevist om, det ikke er en god idé. Og flyver øst om, eller hvad? Nej, jeg flyver vest om. Det ved jeg sgu ikke. Men uanset hvad, hvilken vej man går, så skal det altså akkumuleres noget højt på et eller andet tidspunkt. Ja, vi har 152 km til at akkumulere 3000 meter. Det burde da være realistisk. Ja. Ja, jeg kører også østlig. Jeg er bange på, at jeg kommer lidt for lav hen til, men den kant, der jeg ser, jeg kigger på den anden side af søen, den ser altså rigtig, rigtig, rigtig god ud. Det gør den da.
du er helt op gennem hullet der. Ja, lige mellem hullet mellem at fortsætte enten lige ud eller køre over. Ja. Så nu kører jeg næsten vinkelret på blå streg. I hullet øst for. Jamen jeg kan huske den kant deroppe af, den er altså rigtig, rigtig, rigtig god. Jeg synes bare, den er lidt ujævn, hvis ikke du er på toppen med det samme. Jamen du skal relativt hurtigt op ad. Ja. Også derfor, den kant jeg er på vej over mod, den ligger faktisk før kanten. Men den er, så vidt jeg husker, så er den altså rigtig god, hvis jeg er lidt heldig. Ja. Men jeg ligger ned i 1100 meter nu, så jeg skal ikke ret meget længere ned. Det gør jeg også. Jeg er lige ved at gå på den nu. Jeg ligger i 1300 og lige ved at gå på. Nå, du ligger der, Henrik. Ja. Jeg tænker, jeg tager det fra starten af. Nu kan I jo ambitiøst meget langt vestpå i forhold til det, jeg gjorde her. Ja. Så må du lige sige Tim eller Henrik, om den er god. Den giver sådan mellem 3 og 4. Og så lige pludselig springer den altså. Men ikke lavere end 0. Jeg kan, han kommer i 1000 meter nu. Jamen der var jeg også næsten nede. Og nu er jeg i 1200. Jeg har kun fløjet ganske kort lige på den første nordøstgående ridge. Jeg må sige, at den ridge, der vender mod vest, den giver altså rigtig godt. Jamen, det er godt, Henrik. Jeg har ikke ramt det helt vildt heroppe. Jeg er ankommet i 1000 meter, nu er jeg i 1360. Ja, det er super. Drejer det rundt, eller flyver du bare lige ud? Flyver lige ud. Men jeg er altså også helt nede i flap 4, 5 stykker på en SV22'er. Men så længe de sparker så meget opad, som jeg gør, så kan det godt betale sig at flyve langsomt. Ja, jeg synes ikke, jeg er det. Jeg fik sådan det helt store. Nej, heller ikke her. Jeg får lige bare fået 450 meter, så det er meget godt. Ja, det er super. Ja, ja. 500 meter fik jeg på. Det er sgu da altid. Ja, flot, Henrik. Tak for det gode råd, Finn. Jeg fik 50 meter. Du flyver også sgu altid så stærkt. Se, der står en lille tot hen på den næste, så kan jeg håbe på, at den giver noget.
Og der hvor Ulysses starter, eller hvad? Ja. Vi har også en lille tot. Men vi er også startet sådan nogle af samtidig, kunne jeg forestille mig. Jamen Sjøvne skulle gerne have samtidig 13.08.20. 13.08.48. Ja, det er ikke det store, der er Asken, altså. Ej, det må man sige. Men altså, alt andet lige, så er det ikke helt skidt at kunne flyve op ad på den her. Nej, det er rigtigt. Nej. Men det bekymrer mig godt lidt, at jeg kan sgu ikke flyve fra Tim. Jamen Tim, han flyver pissegodt i en jantar. Jeg ved godt. Du mener også i en jantar. Hvad siger du, Tim? Jeg kunne ikke rigtig høre dig. Jeg sagde, du mener også i en jantar, ja. Ej, han flyver rigtig godt. Han ligger også og flyver jantar her foran. Ja, man snurrer da nu, gør han ikke? Jo. Ja, har han fat i den der lille sky, der er langt ude? Det er ikke utænkeligt. Eller noget helt nyt, måske. Så fik jeg noget på 125,8, der sparkede hele bunden. Ja, det var sgu da godt selv. Den er jeg lige fløjet forbi. Den er jeg lige fløjet forbi, den gør ingenting her. 5,1 ligger den på nu, 5,2. Thank you.
Hvor har vi fløjet mange gange på den ridge her, Tim? Ja. Hvad højde ligger I? Små 2.000. Den ligger i 1600. Den ligger i 1950. Med 111 tilbage. Ja, det er flot fedt. Og det her, det kan jeg godt lide, det her. Der kan jeg kigge ud af cockpit og så se en kant, og så kan jeg flytte hen, og så ved jeg, at den stiger. Ja.105 km til 900 meter, det kan da godt nås. Hvad siger du? Nu er der en, der er sur herovre. Ja. Han mener, jeg har fløjet ham ned. Han fløj lige lige bag i mig. Shots. Døden skal jo have en årsag. Det her, det er altså lige min type opgave, det her. Ja. Det er da rart at høre, du kunne indrømme det. Siger, det kan godt være, at jeg er en dårlig taber, men jeg er nem også en god vinder. Hvor langt har du igen til første vendepunkt, Henrik? 96,5. Jeg ligger 97,5. Okay. Ja, det er flot. Jeg ligger i 2200. 2150. Nej, vi har valgt at flyve lidt langsommere end de andre. Og det lønner sig nu. Jamen, jeg kan også se, dem der ligger bagved, de ligger godt nok lavt der.
Så vi skal jo over et pas heroppe for enden her, så vi skal jo holde os højt jo. Ja. Ja, det er det. Tim ligger sådan lige godt, hvad er det, 1,6 for, 1,5 foran. Ja, i 20,5. Men de her ridges, de er lidt trælse, fordi de vender sådan meget øst-vest. Ja. Der er en hjørne, hvor du er på vej ind nu, Tim, så er det bare en ordentlig en. Nå, okay, du går forbi. Det var lige en, der hævde mig 50 meter op. Hvad højt ligger du i, Tim? Jeg skal ikke risikere at flyve dig ned. 22. Okay, jeg ligger i 24,5. Du har skiftet ej, Rich. Står jeg. Går han over på den vestlige, eller hvad? Østlig. Det går jeg overhovedet ikke. Den der stikker ud i ud i... Jeg ved ikke lige, hvad han vil. Det giver da ikke fornuft. Jamen, jeg tror ikke, han kan... Jeg tror, han er opgivet at komme op.
Nej, han er, hvad? Han er ligget oppe i samme højde som jeg. Han kunne sagtens have gået over her. Bør det skulle da give noget af pivet her lige om lidt. Det kan da gøre, at man ikke rammer den ordentligt. Det er godt nok en omvej, men jeg har altså tænkt mig at gå op på den helt høje der imellem de to ben. Ja, helt sikkert. Både ind og ud den vej. Ja. Jeg overvejede et kort øjeblik, så man rigtig kan komme i højde. Eventuelt at gå øst om. Altså i stedet for at gå, hvad hedder det, gå op på det helt høje, så gå øst om. Ja. Jeg tror nok, jeg kommer livmøjet med sæler. Men jeg tror, det er det, jeg er i gang med, er det ikke det? Han ligger sgu lavt. Jamen, han går over og tager den østlige der. Der kommer vi også over. Det er jo det. Det plejer ikke at være tosset, det han gør. Nej, det her det virker tosset, men det kan godt være, det ikke er det. Thank you.
Min taktik er at bygge alt det højde på i HK'er, så bare fortsætte den her ridge. Ja. Det der Bre har gang i, det ved jeg ikke lige, hvad han vil. Jeg synes, det er en masse højde. Jeg ligger heroppe i 2500, det er da okay. Er du ikke også ved at komme op, Tim? Jo, 23,5. Fint. Ja. Hvor langt ligger I fra vendepunktet der? 22. 22? Jamen, vi er kommet til at flyve lidt stærkt her. Nej, undskyld, 55. Jeg kunne ikke lige se det. Så er kæft, mand. Der fik jeg da fint. Ja, det skal da lige også til. Jeg synes, at jeg har haft rimelig skub på her. Men hvis jeg lige var kommet 30 km bagefter, så er det godt nok stået stille. Der. Jeg ligger på 56. Ja. Så føles vi meget pænt efter, du ser. Jeg ligger i 24. Jeg ligger i 25. Ja, jeg ligger i 23. Nå, du kommer bredt op igen, så det er til. Men jeg kan se, at Rosak og Tip, de gik den vestlige kurs cirka samtidig som mig. Dem må jeg mødtes med igen, men der ligger de så til gengæld noget lavere. Men hvis de får en 5 meter boble, så kommer de jo hurtigt op. Ja, Tim, hvis man mangler en lille smule højde, så står der en ny sky her lige nord for os. Ja. Har jeg set. Men hej Egon, nu kan jeg se dig igen. Ja, Rumski der, han røg lige ned på den forkerte side, hvis nok. Åh, det var ikke godt. Thank you.
Hvor højt ligger du, Egon? 26 nu. Okay. Kan du komme over der? Nej. Den steg lige 200 meter det sidste stykke. Dejligt, tak for info. De går i 28. Ah, det er dejligt. Er I ved at komme op til den bue deroppe, eller hvad? Ja. Jeg ser de andre bagved mig, de skal til at flyve rundt om. Det sparker helt vildt op af her, Kim, så det er der ikke noget at bange for. Den er helt i bund. Ja. Jeg ligger på 5 integreret. Nej, nu er jeg over 5. På vej heropad. Og jeg er over 3.000 nu. Ja, det er samme fint. Ja, gud er det så. Er det på den helt høje der, eller hvad? Nej, ikke den helt høje. Den kommer jeg, den er først bare ind til. Jeg troede, det var den inden, du mente. Så er spørgsmålet, om vi skal gå på den... Ja, det gør ikke, om vi går på den østlige, ja. Du kan se, at RM er på vej op. Jeg skal bare op i 3500 heroppe, hvis jeg kan komme til at forstyrre. Nå, det er den næste også. Hvor kæft, der er en, der er endnu højere. Ja. Jamen, jeg kommer over den første, der er på 3100. Ja, det kan man også godt. Sprang du så ned på den næste kant dernede for at komme op, eller hvad? Østover, ja. Den er pisse stejl, det er strøbræt, det der op. Det giver bare helt vildt. Men altså, på vores server, der er der bare fyldt med skyer heroppe. Thank you.
så lagde jeg mig sgu på en klippeside. Ja, det var sønt, Claus. Okay, have en god tur. Det var en skam, Claus. Tak skal du have. Ja, i 2400 meter. Det var dumt. User disconnected from your channel. Det giver ikke noget for her team, som rigtigt. Nej, okay. Jeg prøver at lægge mig ind tidligere, det hjælper ikke rigtig noget. Ego, nu skal du huske, der er noget, der hedder skyer. Yes. Så jeg skal ikke sige nej til de 6 meter her. Er det helt op på kanten derop? Yes. Ja, det er jo lige ved, at man kan komme over den her, hva'? Kan du komme over den der, Egon? Jeg høste lige et par point. Okay. Hvor højt havde du? Jeg kom op i 4.000, men da jeg kom ud her, var jeg 38. Jeg er lige ved, at man kan få slutte det, så er det her, hva'? Ja, kom ikke andet på tilbagevejen. Ja, men du har slut, du får slutte det, så er det her. Min står på 1200 meter.
Tak. Ja, det eneste problem med at komme så højt op, det er sådan set, der er frygtelig mange skyer. Ja. Jeg skal gøre godt med de vinger der. Og jeg måtte lige trække bremser ud og gå gennem passet, og alligevel fik jeg skypunkt. Ja, men nu er det ikke rigtigt. Ikke, når du siger 1200 meter, er det så Makredi 0 eller sådan noget? Nej, 2,6. Jeg har et plus på 422, og ikke 1200. Undskyld, det var Makredi 0. Okay. Jeg fatter ikke, hvordan I kom ud så højt. I de over skyerne, eller hvad? Nej, jeg gik nord om skyerne, eller vest om skyerne. Nå, okay. Jeg forlod de 4200. Jeg ligger i 35 nu. Nu bliver det 17 fra første. Jeg ligger 20. Ja, det er flot. Jeg ligger i 3000. Jeg er dykket under. Det var nok ikke smart. Ja, jeg kan se, at jeg flyver over skybasen i hvert fald. Ja, over skybasen? Ja, ja. Jamen, der ligger også kun i 3. Hvis nu man er sådan en stærkt reduceret fart her på 258 km i timen, sådan flyver det langsomt, så kunne man jo egentlig gå direkte over og se hjem. Ja. Jeg tror egentlig, hvis vi kører samme vej tilbage, Henrik, så egentlig bare flyve lige ud, så bare trække op og så køre rundt og så hjem. Ja, men du skal jo op over de der 3500 meter igen. Hvorfor det? Jamen altså, tænker du på at følge blå linje? Nej. Gå tilbage på samme ridge igen? Fuldstændig samme vej tilbage. Jeg tror på, at hvis jeg bare skal flyve lige ud med 200 km i timen på klokken, eller 190 på klokken, det er alt andet lige bedre, end jeg skal til at bremse op og flyve langsomt. Ja. Nej, jeg bremser heller ikke op. Jeg flyver 205 på klokken. Ja, nu flyver jeg i antager, så jeg så ikke flyver så hurtigt. Nej, det er det, vi ikke. For jeg er allerede nede i 3200. Og nu møder vi der nogen på vej tilbage, kan jeg se. Det gør vi ikke? Jo jo. Jo jo. Er det Uwe, der kommer der, eller hvad? Eller hvem er det? Ja, jeg kan se... okay, det er jo flyver jeg på en anden show. Jeg kan se, at BNI, han kommer på vej retur igen. Men ja, han ligger lavt. Og Chip, han ligger sådan lige på højde med mig, men han ligger også meget lavt.
Vi kan se, at Egon har lige vendt. Tillykke, Egon. Tak. Ja, tillykke. Hold op, Carlsen. Du er højt op. Ja, jeg ligger i 35. Ja, det var super godt at gå i max der og så gå udenom. Ja. Det skulle aldrig have gået under. Men det er sjovt nok i en åben klasse at stige stærkt, når du sidder i hastigheden, og så 205 på klokken, ikke? Ja. Jeg flyver 215. Hold, jeg skal til at skrue ned. Nå. Ja, det er så på ground speeden. Ja. Og der flyver jeg kun 247. Ja, ja. Og jeg er også snart nede i 3000, så jeg skal til at passe lidt på. Ja. Jeg kan i hvert fald se, at dem, der har vendt, de ligger der besyldet lavere, end jeg gør. Selv her 3 km før jeg vender på. Ja, jeg kommer til at vende i 2400, det er jo ikke for højt. Jeg tror, jeg vender i 3000. Ja, det gør jeg i hvert fald også. Jeg tror jeg faktisk, jeg kan gøre det i næsten 3300. Jeg venter i 3020. Tillykke. Ja, tillykke. Tak. Mm. Hvorfor fanden ikke forstår, at den ikke vil dreje sig og til planetøven på, men den viste det ikke. ...3300 lige præcis. Ja, 2400 her. Ja, tillykke. Tak, tillykke. Lige måde. Tillykke. Find det da lige ved, at man skal gå ud midt imellem de to ben, og så tage den ridge, der går op der. Det er det, jeg gør. Fordi de andre, jeg flyver efter, ejer dem der, de går på den første ridge, de kan komme på. Og det er fordi, de ikke har mere højde. Ja, det er nok det. Jeg ligger nok 1000 meter højere end Tip, da han går på den første. Ja. Vi skal bare ned, så vi kan komme over og så følge den tange dernede af. Minimum ja. De to ben, og så forændre den tange, så bare køre hjem af. Ja. Så lige så snart vi kommer over, så kan vi sådan set køre på VNE. Det kan vi i hvert fald. Jeg tror ikke, det kan gøres mere optimalt. Det tror jeg heller ikke. Jamen, mindre de regner med at gå over med det samme. Det kan det ikke, der skal de til at lægge og kurve. Ja, det kan de lade sig gøre. Men problemet er, at de har ikke højde, så skal de til at udenom det hele. Ja, fortsat er det bare et spørgsmål i godsøjne om at komme hjem.
Præcis. Åh, oh, der kommer Arne Martin Hutler. Han er bare oppe i en højde, der vinder. Jamen, ham skal man ikke spise gær med. Han er den dumme dygtig. Ja, det er jeg godt. Det er heller ikke mange gange, jeg har banket ham. Ej, der har vi jo min gode ven Egon igen, kan jeg sige. Selvom jeg havde lidt stor højde, så kommer jeg nu ikke til at komme over sådan lige sådan med det ondeste. Jamen, jeg er ved at være nede i 23. Nå, jeg ligger i knap 27. Jeg kommer over 2700, Henrik. Ja, over 32.
Jeg raser opad stadigvæk. Det er rart nok at have højden. Jeg kan vist roligt uden underdrivet sige, at det er gået rigtig godt i dag. Ja, det må man sige. Det var lige, at du tog god højde der og ikke gik under skyerne, som jeg gjorde. Hvad har du hjem, Henrik? Lige knap 50. Jeg har 48. Jeg gik fra den høje der på 3500 meter, så jeg regner med at gå direkte på. Jamen, jeg har overhovedet drejet rundt. Jeg trykker bare op. Jeg mangler 186 meter i højde, men med kredit 5. Der har jeg et overskud på lige knap 6. Nu prøver jeg at se, det kan godt være det vanvittigt at gå direkte på, men nu prøver vi at se. Men jeg mener egentlig, de sidste ridges er omkring 2300 meter høj, så jeg har 1000 meter at køre på. Jeg fik det overhalet dig altid, det var altid noget, men jeg har selvfølgelig også et bedre fly. Men du kan jo flyve stærkere her det sidste stykke hjemme, ja. Jeg kan. Ja. Jeg har en ground speed på 271. Der kan I jo ikke ligge anden på en 230-40 stykker. 240 ligger jeg på. Ja. Det er dem, der ikke har taget højde, de kommer der til at fortryde det her, kan jeg se. Der er nogen der må dreje af og lige flyve det lidt. Thank you.
det var en god investering, det vi gjorde at finde, tror jeg. Ingen tvivl om det. User disconnected from your channel. Tillykke, Egon. Ja, tillykke. Er du hjemme? Ja, tak. Tillykke med. Det er sgu godt fløjen. Ja. Det er det. Der kommer nogen bagved, der flyver stærkere. Hvor hurtigt er du kommet rundt? 180 og KISS 182. Og du har slået en jantar?
Nej, det har jeg ikke. Jeg tog den inden bussen denne gang. Nå, okay. Ikke så stærkt, Henrik. Nej, jeg flyver kun 315. Du plejer, at ryste den ikke der? Jo, ja, det har den også lige gjort. Jeg stak lige næsten op af. Tillykke, Henrik. Tak. Ja, tillykke. Godt fået, Henrik. For en gang skyld har jeg ikke fået minuspoingen, eller skypoingen. Tillykke, Henrik. Tak. Nej, havde jeg dog bare gjort som dig. Gået højt og fløjet udenom. Ja. Så kan jeg lære det. Jamen, dem der kommer bagefter meget bredt, dem de kommer meget, meget lavere hjem, så de har ikke brugt der så meget tid på at fløje det. Og bliver du også blevet langsommere? Det er jo det. Det kunne betale sig at tage den ekstra højde. Ja. Jeg troede bare ikke, at jeg kunne komme udenom de skide skyer der, så... Ja, nu kommer Uwe hjem lige om lidt. Han har fået pænt stærkt. 182. Han kommer til at vinde herovre i hvert fald. Indtil videre. Ja. Ja, det kommer sgu an på lige, hvor meget de der jantar kommer hjem og ødelægger det. Det ødelægger en hel del, hvis jeg må være helt ærlig. Ja, Finn, han kommer til at ødelægge det totalt. Han kommer nok ind i hvert fald 6-7 minutter efter dig, Finn. Så er jeg hjemme. Tillykke, Finn. Tak. Tillykke. Hvor hurtigt kom du hjem med, så? 173,9. Hold da kæft. Det er mig godt. Det går jævnt godt. Hvis jeg må have lov til at prale lidt. Ja, så kan du lige lægge 17 km i timen oveni. Der er ingen her, der kan komme i nærheden. Men jeg er også ret glad for New Zealand flyvning. Ja, men jeg tror egentlig, vi fulgte meget godt af. Det var bare lige det springende punkt der. Jamen, så vidt jeg kunne forstå på det, så var vi sådan set stort set lige op til det store bjerg der. Ja, og der valgte jeg så at gå ud lavt under skyerne for ikke at få skypoint, og det fik jeg så alligevel. Ja, jeg har ikke skidt på den tid. Ja, heller ikke. Egon, du fik hjælp lidt nu her. Kan du se det? Ej, det er jeg glad for, Carlsen. Ja. Alt for dig, min kære ven. Ja. Men det er spændende, om Tim han kan gå op og slå og samle.
Ja, det tror jeg. Ah, det tror jeg ikke, jeg kan. Så skulle jeg have gjort det samme som, som Henrik og Finn der, gået højt. Jeg var ikke omkring 14 km i timen, du kan lægge til. Og det er 10%, ikke? Okay, ja. Er det 10% mindre end ham, der har vundet her, for eksempel Kis? Hvis det nu er 182 eller 173,9, er det så 17 km i timen, jeg kan lægge oveni? Ja. Eller er det 10%, man skal trække fra de andre og så have det? Nej, du vil lægge 10% oveni din egen speed. Okay. Pille Leisen, det er lige før, og han slår mig i en Nimbus 4. Ja. Jamen, det er også gået lige præcis, som jeg vil have det i dag, så jeg kan ikke brokke mig. For en gang skyld, så er der ikke noget brokkeri fra min side af. Nej, det var godt fint. Altså, Arne Gutler, der tager den sgu herovre, tror jeg. Flyver han noget i antaget, eller hvad? Nej, han flyver Nimbus. Han er hjemme om... Han er hjemme om 8 km, 7,5. Hvis du siger 10%, så oven i min hastighed, så ligger jeg op på 190. Jamen, det er jo det. Nå, men det er jo herovre, jeg mener. Nå, okay. Og Leisen, han kommer hjem med 174,4. Du kan først se den, når du uploader. Det tæller ikke helt med i pointlisten her. Det er årsigt, jeg kom hjem med 168 i en jantar. Og der er det lader det til, at det er udelukkende af hastigheden, der tager højde for her. Ja, det er det. Tillykke til. Tillykke. Tak. Jeg tror, du slår mig, Madsen, når det kan blive oplevet, men jeg tror ikke, du kommer forbi Jørgensen. Fordi hvis vi siger, lad os sige 162 for at være flink, så er det 16,2. Vi skal lægge oven i, så det er 177,1. Ja. Nej, røvel. Jo, 177,1. Altså, ja, men jeg slår ikke engang dig, Henrik. Nej, det tror jeg heller ikke. Ja, der kom Gutler. Hvor hurtigt kom han rundt? 184,8. Så det, jeg tror, at du kommer til at ligge godt i svinget, Finn. Jamen, det kunne jeg godt mærke, da jeg kørte hen over den sidste. Det, men altså, det er... jeg kører altså ufattelig godt her i New Zealand, og det... jeg ved ikke, hvad det er, men jeg har en eller anden med de her ridser her. Det spiller bare for mig. Jamen, Finn, du må jo simpelthen bare derned og flyve, så. Ja da. Skal jeg lige have et certifikat først, jo? Nå, jeg vil sige tak for i aften, og tillykke som sædvanlig med sejren, tænker de andre danskere. Kan I sove godt? Ja, i lige måde, Egon. Nu skal du ikke græde alt for mig, Egon. Jamen, Finn, jeg var ved at overveje alvorligt at gå ind, i stedet for at tage den vej, vi tog. Og så gå ind på den første ridge, hvor Tim var inde, og så går i meget lavere højde, og så kører den vej over, og så kører på ridge hele vejen hjem.
Jamen, du kommer stadigvæk ud, hvis du ikke har højde til at komme over den næste, så kommer du stadigvæk ud og køre på den, køre 30 grader ud af kursen. Ja, det er rent nok. Men der havde jeg fundet et hul, man kunne komme igennem på den første, og på den anden. Men så kommer man altså i problemer med nummer to, for den var altså lidt højere, det var lidt noget lort. Ja, altså, jeg tror altså oprigtigt set, at den vej, som i hvert fald som jeg kørte der, jeg drejede ikke rundt den eneste gang, jeg trak bare op, og så fik jeg højden, så kunne jeg køre henover. Og så kører ned af kanten der. Jeg havde ikke slukket højde på Magrette 5, men det fik jeg på den næste. Ja. Jeg kunne så se, at jeg kom maligt over tingene, så jeg kunne egentlig godt have givet den noget mere guld. Det gjorde jeg først, da jeg slap den sidst. Men altså, det har måske drejet sig om en halv minut, hvad havde det tidligere hjem. Og det har ikke betydet noget. Jeg har måske en minut, det ved jeg ikke. Jeg er alligevel næsten 5 minutter hurtigere end Rosak i dag. Flot. Er han også i Jantar? Ja, og TB er knap 5 minutter hurtigere. Okay. Hvad fløj han? Også Jantar. Okay. Leisten, han fløj med 174,4 i en Nimbus. Ja, det er ikke hver dag, man får lov at slå Leisten. Og det synes jeg, det sker ofte, men TIB og Rosak, de er nogle hårde hunde. De er ikke nemmere at spise skære med. Gud, så. Prøv lige at se Sjernov. Nej, det kan du ikke se, Finn. Han mangler næsten 50 km i Nimbus 4 og kører... Ej, det duer ikke. Ej, det er hun kun 68. Jeg synes lige, der stod Jantar. Han plejer nu altså også godt at kunne flyve, synes jeg. Det er AV7, ikke? Jo. Han kan indimellem være frygtelig irriterende, fordi han flyver for fanden så godt, så da han indimellem så synes han, det går fint, så ligger han bare højere op, eller måske lige lidt bagved, som han har gjort hele tiden, men ligger lige et par hundrede meter højere op. Lige nøjagtigt. Ja, ham der hedder Ental Ori, han flyver Nimbus 4, og han mangler næsten 30 km allerede op på 180,2. Så han kan sådan set godt gå hen og gøre sig gældende her. Jamen, hvis de der 10% de passer, så kan jeg jo lægge 17 km i timen oveni, så ligger jeg op på 191. Jamen, det er også derfor, jeg tror, nu ved jeg ikke, hvor mange andre fra andre server, der har fløjet, men jeg vil da tro, at du ligger op til blandt de første. Allerførste. Ja, det tror jeg også, jeg gør. Hvis ikke du bliver den første. Jeg tror, jeg får en dagsejler. Ja, en dagsejler. Men nu ved vi så ikke med Eagle, hvordan han kan altså godt nok genere det hele. Ja. Han laver sådan en midnatsflyvning og venter med at starte til midnat, og så donser han tons andet sted. Ej, jeg tror, det bliver en dagsejler. Det tror jeg ikke, der er nogen tvivl om. Det tror jeg også. Nu vil jeg gå ud og opleve på en tur. Det tror jeg også, jeg vil. Ja, det vil jeg også. Men altså tidsmæssigt var det en dejlig længde på turen i dag. Ja, sådan lige omkring en halvanden time, det er fint. Jeg kan stadigvæk huske Eurobattle en gang for en del år siden. Der var jeg det en af de få, der gennemførte en tur i Skotland i noget lortetamik. Og jeg mener først, at jeg kom i seng 2:30. Jamen, det har ikke været Eurobattle. Det var den, tyskerne lavede. Nej, den der Skybattle. Og det var også Skybattle, ja. Og det var franskmændene, der lavede den. Okay. Jeg tror, vi var et par stykker, der gennemførte nogle ganske få i hvert fald. Jeg tror nok, Finn, jeg har set på det en gang.
Ja, der var kun 4 eller 5, der gennemførte. Ja. Nu krydser vi så fingre for, at vi kan opleve det. Ja, det kan vi. Jeg har det var godt. Ja, vi fløj ikke på samme server. Ja, du fik en første plads, Finn. Tillykke. Jo, lad os nu se, om... Jeg ved ikke, om der er andre server, der er i gang. Nej, jeg ved ikke, hvem der skulle kunne slå det. Det tror jeg ikke, der er nogen, der kan. Og nu kan jeg se, at turneringsdag nummer 17 er streget. Ja. Men 5 jantar i top 5, det er sgu da et pæk med... Ja, nu skal vi jo lige passe på, fordi at Jens Møller, han flyver altså også jo. Ja, men jeg siger 5 jantar i top 5, det er et vink med en vognstang. Det må man sige, ja det. Ja, men Jens, han er altså også rigtig god i det her. Det kunne være, han har taget en 22'er. Og han flyver sammen med... Nej, det gør han ikke. Han flyver sammen med Eagle også. Okay. Hvis jeg kender Jens godt nok, så er han i en jantar. Og han flyver skidestærkt ved den. Altså, Tim, jeg kan se, jeg kommer lige ind, hælder lige ind bag efter dig, indtil videre. Men jeg synes bare, at den jantar er så skide træls at sidde på den åndssvage sort bue, der er hele vejen rundt. Det ja. Går lynhurtigt, så glemmer man alt om den. Den irriterer mig grænseløst. Jeg synes, den tager noget af mit udsyn. Ja. Jamen, Egon, han har gjort det godt. Ja, det må man sige, ja. På en 6. plads. Indtil videre, ja. Den bedste Nimbus indtil videre, ja. Ja. Ja, der er altså, der er kun 2, jeg sådan er rigtig bekymret for, og det er faktisk Jens og Egil. Ja. Vi må se i morgen. Ja. Jamen Jens behøver vi ikke at bekymre os for, fordi bare det er en dansker, der vinder. Nå jamen altså, i forhold til at kunne få en dagsejr, det er sådan set det eneste. Hvis det er Jens, der vinder, så er det ham... Uha, du. Ham vel ondt, da. Ja, ja, helt sikkert. Men her er jo i København. Ja. Jeg vil sige altså, godnat og tak for i aften. Nummer 2. Ja, selv tak. Ja, godnat til dig også, Tim. Ja, godnat, Tim. Sov godt. Ja, i lige måde. I lige måde. Hvad sagde du, Finn? Jeg siger... Disconnected.